Hey, jeg har også arbejdet med det her. Og det, der fascinerede mig, det var, at Christian startede med at forklare, at det udstyr, vi bruger nu til at holde styr på, om kunsten har det godt, og kulturarven har det fint, det er en dyr dems, som man tager ud og lægger ud et andet sted i arkivet, og så kommer man tilbage x antal måneder senere, og så kan man sætte den til computer og trække data ud af den, og så kan man se, om ens kulturarv har lidt overlast i mellemtiden. De her Raspberry Pis, de er nogle små autonome systemer, der er komplet server stack med netværk, så den kan køre autonomt i månedsvis, og den kan ringe hjem, hvis noget går galt med det samme. Så det er noget, vi snakkede om, at hvis temperaturen eller fugtigheden har været over en bestemt grænseværdi i 10 minutter, jamen, så send mig en mail. Så det er der i den version, jeg har lavet. Mit første del af det, jeg har lavet, det var at ligesom tage det Unix eller Linux-system, der ligger på, og så få en linje kode som muligt, for den til at pumpe data fra temperatursensoren. Og det gør den ved at hver x antal minutter, man sætter den til, så tager den og der gemmer tiden, temperatur og fugtighed i simpelthen en flad fil. Det er, hvis I kender kommaseparerede filer fra regneark, det er helt menneskeligt læsbart. Det var den første del. Og det var den gik så nemt, at nogen af dem skulle måske, at jeg kom til meget kunne høre og sige, at jeg ville være arbejdsløs snart. Det var før jeg begyndte at rulle server og Python. Men det lykkedes dog. Og jeg har nogle server stående et sted, der ud fra de data, vi genererer i real-time, kan give Christian for eksempel, hvis han har brug for at finde ud af, hvordan hans temperatur har artet sig, så kan han gå ud og trække her på næste slide. Så kan han trække et custom på de data på et interval. Og det var så også en ting, jeg havde snakket om, at det, som kunne være interessant, ved at kunne overskue data, ikke bare få den lagret og få en alarm, men at have en overblik over data over det sidste års tid, det var, at så kunne man finde den balance, der kunne være mellem at have en brugbar miljø for artefakterne, samtidig med, at det er dyrt at klimaregulere, så man ligesom holder sig inden for nogle variable, uden at brænde budgettet af. Så ligesom det værktøj, jeg har arbejdet hen imod. Målet er, at man skal kunne tage sådan en Raspberry Pi her og tænke på sådan 350 kr. 10 minutter, hive opsætningen fra en server, sæt den ud, og så ringer den hjem, hvis den har brug for, at man kigger på noget. Det er klar til produktionen om i morgen, eller dagen efter i morgen. Så det er det, vi har lavet, og det er faktisk okay.